I know I should fucking slow down. I should fucking slow down, but goddamn it, cocksucker, I cannot fucking slow down. You know why? You want to know why? I'll tell you why. Because I'm a real wild one, wild one, wild one. Jeg har nu fået besøg af Kasper på 17 år. Velkommen til, Kasper. Jamen, mange tak. Det er dig, der forbarmer sig over Iggy Pop, der står deroppe på scenen i går nat. Kan du forklare os, hvad der skete helt til at starte med? Jamen, altså jeg står der, har det fedt til Iggy Pop på forreste række og får smadret ribbenene lidt. Der var lidt tryk på. Ja, og jeg står bare og har det rigtig fedt. Og så lige pludselig råber han, I need a jacket til scenen om bagved. Og jeg ser nogen løbe lidt, men der sker ikke rigtig så meget. Og ja, så tænker jeg bare, han skal da have en trøje. Han fryser, han er en gammel mand. Og så vælger jeg bare at kaste min trøje op til ham. Og så tager han den jo så på. Ja. Og må vi lige prøve at se den en gang? Ja, selvfølgelig. Altså, hvis vi lige kan beskrive den, Rune, hvad ser du så? Jamen, en blå... nu må vi jo ikke reklamere her i Danmarks Radio, men det er en blå sweatshirt af et amerikansk tøjmærke, der rimer på Ike. Hmm. Og så er der en stribe på ærmet. Og noget logo. Altså, det er jo en fuldstændig regulær sweatshirt.